I musikskolen kan du lære at spille på alle mulige instrumenter. Vælger du at spille på et blæserinstrument, kan du med det samme komme til at spille sammen med andre i et orkester. Det nye orkester kan du være med i, når du har spillet i mindst 1 år. Du kan være med i orkestret, hvis du spiller på enten trompet, trækperson, klarinet, saxofon eller fløjte. Hvis du gerne vil prøve at spille på et af disse instrumenter, er du velkommen til at få en gratis prøvetime. Ring eller skriv til musikskolen, så hjælper vi dig videre.